Vi snakker med Trine Jensen fra HC Odense. I har lige vundet over Slagelse. Hvor vigtigt var det her for jer? Jamen, det var vanvittigt vigtigt. Der er et eller andet mentalt over for det første at komme væk fra bunden af. Vi har ligget på den her 12. plads, som bare ikke er sjov. Så det var sindssygt vigtigt for os at kunne sejre, selvom vi egentlig ikke spiller nogle super gode kampe, og selvom der er rigtig meget nerve på, og selvom vi bliver presset rigtig godt. Så sindssygt vigtigt for os mentalt at få de her to point. Ja, der går noget tid i kampen, før I faktisk kommer op og fører her til sidst. Hvad tænker I igennem sådan en kamp her, hvor det, altså det er jo en kamp fyldt med rigtig mange fejl? Ja, men man tænker, at man er frustreret over, at man laver fejl, og vi er frustreret over, at vi ikke får spillet til at flyde, og vi egentlig ikke får dem op på nogle ting, vi ved, at Slagelse kommer med. Men alt i alt, så gemmer man de her ting væk, fordi at pointen er så vigtig, og det næste bold er bare endnu mere vigtigt, når det bliver lavet så mange fejl. Vi vidste godt, at det ville blive en jævn kamp, og vi vidste også, at det ville blive en spændende kamp, så jeg er glad for, at vi trods alt formåede at holde hovedet bare nogenlunde koldt. Ja, og så jeres næste kamp. Kan det passe, det mod Silkeborg? Nej, det er mod Viborg. Det er mod Viborg. Okay, ja, hvordan ser du frem til det? Jamen det er jo en træningskamp for os. Vi ved jo, at vi går op mod et mandskab, som bare er mange, mange, mange klasser bedre end os. Det ændrer ikke på, at vi spiller altid vores chance, og vi er totalt underdogs, så der er ikke nogen forventer noget, og vi skal egentlig bare ud og have det sjovt. Vi har en fuldstændig gratis kamp, og så skal vi øve nogle af de ting, som vi skal tage med videre. Vi har Viborg, og så har vi Randers, inden vi skal møde Silkeborg Voles, og det er der, vores fokus det er, at vi skal have pudset nogle ting af i forhold til den kamp mod Silkeborg. Ja, jeg vil sige mange tak. Tak.